Altså der, Gaming Mission, Rasmus her, og velkommen tilbage til mere Batman Arkham Knight. Ja, skru ned for lyden her nu. Fordi jeg har et par ting, jeg vil snakke om. Det kan godt være, det tager en lille smule tid at få snakket om det her, men altså, hvis ikke du gider høre på mig snakke, så kan du trykke på annotationen sådan lige her omkring for at skippe til der, hvor jeg går i gang med spillet, men altså, jeg tænker mig at snakke lidt om, hvordan jeg optager lige nu, hvordan den her serie kommer til at køre, og så lidt om status på serien og den slags, og det hele taget for... Man kan bare starte med, ja, serien har ikke kørt fuldkommen optimalt, men det var fordi, at som nogen måske ved, så gik min computer jo i stykker. Og det har taget mig en hel uge at fikse den. Altså, der gik i stykker sidste mandag, og jeg fik den fikset igen i søndags faktisk. Så det tog 6 dage at få den fikset på den her måde her, så jeg har ikke været fuldkommen i stand til at kunne redigere alle Batman-episoder og kunne have dem uploadet til hver anden dag, fordi at jeg lovede jo i første episode jo, at jeg vil uploade Batman til hver anden dag. Men jeg tror kun, at jeg mistet 2 dage eller sådan noget. Og ja, grunden til, at den gik i stykker, eller jeg ved ikke, om det grund, jeg ved ikke, hvorfor den gik i stykker egentlig, men altså, det var i forbindelse med, at jeg har fået mig et nyt capture card. Så jeg ved ikke, om nogen måske kan se forskel, men altså, jeg optager med et nyt capture card nu, med en Ava Media Live Gamer HD, som er en ting, jeg kan sætte direkte til min computer, og så optager den med hjælp fra min computer også, i stedet for min Porsche. Og det er delvis fordi, at min Porsche har forvoldt mig så mange problemer efterhånden med nogle optagelser, jeg har lavet en gang imellem og sådan noget. Også i sidste gang, jeg optog Batman faktisk, der var der én video, ja, omkring 10 videoer, jeg optog på en halv time, der var der én video, som bare gik fuldkommen i smadre. Altså, jeg kunne overhovedet ikke redigere den overhovedet, jeg kunne næsten ikke gøre noget som helst ved den. Det var også grunden til, at jeg måtte misse en dag i min Batman upload skema her, fordi at de optagelser, det var ødelagt, jeg prøvede at fikse de optagelser også fra en anden computer, mens jeg prøvede at fikse min anden computer. Men det gik ikke så godt, men altså, det gør heller ikke så meget, fordi at den video, som gik i stykker på den måde der, det var faktisk bare en sidemission, som fører mig hen til, at jeg faktisk nu vil hen til at optage serien kun på den måde, jeg nu til kun vil optage hovedmissionen her i, som er at jeg skal lige for helvede. Jeg kan fuldstændig glemme, hvordan man styrer sådan her, derved sådan her. Fordi der er jo mange forskellige missioner her. Men altså, nu vil jeg ikke lade mit instinkt påvirke mig mere. Nu vil jeg kun følge hovedmissionen herop. Og så når jeg gennemfører dem, så tager jeg med de andre her. Altså selvfølgelig med mindre, at der er en mission, der lige pludselig bare flyver ind i hovedet på mig, eller sådan noget som Firefly her. Så vil jeg selvfølgelig tage mig af dem, men altså, jeg går hovedsageligt efter hovedmissionerne nu. Fordi at jeg havde en video, hvor jeg optog Catwoman's mission her et eller andet sted. Det var Riddlers mission. Lige her, ja. Eller Enigma, Riddler, hvad man vil kalde ham altså. Der var en video, som jeg optog der, hvor jeg skulle redde Catwoman, fordi Riddler havde taget hende. Og det fik jeg klaret sådan 12%, som jeg skal se. Men den video har jeg ikke uploadet, fordi at optagelsen nok gik i stykker. Men jeg tror godt, jeg kan fikse de optagelser i hvert fald. Men jeg venter med at uploade den episode, til når jeg har gennemført hovedhistorien her. Og jeg har tænkt mig at fokusere på Riddler i stedet for. Så hvis I lige pludselig ser en video, som ser meget gammel ud og med Riddler og sådan noget, og jeg har det samme tøj på og alt muligt fra, som en af de første optagelser, så er det derfor. Men ja, jeg tror i hvert fald, det som jeg sådan set kan snakke om, altså. Jeg fokuserer på hovedmissionen her imod Dark Knight, eller ikke Dark Knight, Arkham Knight her. Jeg optager på en ny måde nu med, det kan I ikke se nogen som helst, I kan se det overalt. Jeg optager med Ava Media Live Gamer HD nu. Serien kører hver anden dag. Og ja, jeg håber i hvert fald på, at min computer går i stykker igen, så jeg bare kan uploade det igen hver anden dag fra nu af, som jeg nu plejede at gøre, som jeg prøvede på at gøre så godt jeg kunne. Det er det, vi håber på i hvert fald. Og ja, sidst men ikke mindst, jeg var nødt til at skaffe mig en Batman t-shirt. Det var jeg nødt til. Jeg ønskede mig egentlig så lang tid. Så var der så udsalg på en hjemmeside, jeg plejede at købe tøj på, og der kunne man så få den her til nedsat pris, og det var jeg nødt til. Så det fik jeg endelig gjort mig, så nu har jeg både Batman cap og Batman t-shirt. Så det skal nok blive sjovt nu, så bum, så er vi nået dertil, hvor jeg skal i gang med spillet igen. Og vi skal selvfølgelig fokusere på hovedmissionen i her et eller andet sted henne. Wow, fuck! Ah,
fik et chok. Fuck, jeg fik et kæmpe chok. Er du så færdig, mand? Jeg har aldrig fået så stort et chok før. I lang tid, jeg har. Hvad fuck var det? En kæmpe flagermus eller sådan noget? What the fuck? Jeg tror jeg... what the fuck? Jeg fik et chok, man. Shit. Lad mig komme videre og håber, at jeg ikke løber ind i den dims der igen. Føj for satan, den ulækker. Nå, jeg skal have fat i Batmobilen også. Jeg er glad for at se, at jeg stadig godt kan huske nogle af controlsene. Fordi jeg har klemt en hel del, fordi det er så trods alt længe siden, jeg har optaget. Det er virkelig en skam også, fordi jeg har virkelig glædet mig til at skulle optage Arkham Knight igen. Det er jo et utroligt fedt spil, jo. Batflyveren! Hvad vil du bare være? J-turn clocking in at 12 G's. I don't know anything that can do that. I do. Show him what it means to go to war. Gjorde den lige min bil kom ud? Lige nede gjorde den med min bil, så jeg ikke lige kan forklare. Nå, den der dims, der vil bestille det, der er rigtigt. An infected drone will target other drones instead of the Batmobile. When deployed at higher weapon energy levels, this will infect multiple enemy targets. Ja, cool. Så kan jeg få de der små tanks der til at angribe hinanden i stedet for mig. Det er ret smart. Det skal nok spare mig noget tid, for i sidste ende er det bare med at klippe alle de lange kampe ud med den næste. Det var ikke den. Use the one that shut down the missiles, men hvordan gør jeg det? Så er det sådan her. Angrib den! Sir, I've lost control of a drone. He's overriding my control protocols. Nice. Haha, nice. Diamond back offline. Tak, vi skulle få en til at hjælpe ham. Sir, I've been looking into North Refrigeration as you requested. It seems Master Grayson has been investigating them for some time. Good. Tell him to send me what he has. He insisted on seeing you in person, sir. He's on his way from Bloodhaven with the pertinent information. He'll meet you on a rooftop overlooking the Ranala Ferry Terminal. Thanks, Alfred. In the meantime, sir, scans have established that the Arkham Knight has mobilized his senior lieutenants in armored personnel carriers throughout the city. We currently have a lock on one such vehicle, should you wish to intervene and remove them from the battle. Okay. Nightwing. Det er ham vores... Nå, det er ham, det er vist den tredje person, vi også skal styre. Bloodhaven. Crime Fighter. Ja, cool. Akrobat of Grayson, det er gældt, badabadada. Han er adopteret af Bruce Wayne, ja, cool. Cool. Så er der også alle mulige andre karakterer, vi kan læse om, men jeg tror ikke, folk gider at se på mig læse om dem. Så det fortsætter bare med her. What the fuck? Okay. Og vi fortsætter selvfølgelig bare. Hov. Det er den der, der gav mig... Stort jumpscare der, hvad er det her? Creature of the Night. Føj for satan, den ulækker. Ew. Nå, vi fortsætter bare med den her i hvert fald. Let's see what Nightwing's got on North Refrigeration. If I find Penguin, I'll find the Arkham Knight. Indeed, sir. Master Grayson confirmed he'll meet you on the building overlooking the Ranala Ferry Terminal. Men ja, der var... Som jeg også prøvede at sige før jo. Så var der jo nogen, der sagde, du ser sur ud i en episode, jo. Og jeg kan jo ikke sidde i 5 timer og se glad ud hele tiden, jo, altså. Jeg ved ikke lige, hvad personen forventer, der er man, altså.
Det er sgu svært at se glad ud i 5 timer, når man sidder og spiller og spiller og prøver at koncentrere sig. Det er svært at se glad ud hele tiden. Det er jeg ked af, men altså sådan er det. Fuck, hvad der sker? Hvorfor venter kameraet så lige der? Okay, det spiller vi fodbold nu. Gå din vej. Du forstyrrer mig i mit arbejde. Skal vi derop så? Så lad os se, hvad der foregår herop. Det er vel her, vi skal være, eller hvad? Oh, der var han! Still lurking around on rooftops. You shouldn't have come here. Not tonight. Look, are you kidding me? When I heard about Barb... North Refrigeration. Tell me what you know. Penguin's using freezer trucks to smuggle weapons out of Bloodhaven. Now, I think he's stockpiling arms right here in Gotham. The question is where. Cobblepot's the best lead we have on Barbara. I need to find that weapons cache. If I can intercept one of his trucks, it'll lead me right to him. Huh. If only you knew someone who's been tracking their movements. What? You didn't really think I'd come here without a plan, did you? I'll handle this. You're needed back in Bloodhaven. Come on, Bruce. Look, let me help. You can't do it all on your own. It's too dangerous. I won't risk losing anyone else. Bloodhaven needs you. All right. I can take a hint. But if you want to keep tabs on that truck, you're gonna need this. It's a prototype straight out of R&D. The old fox has outdone himself this time. I'll see you around, Bruce. En disruptor? Nå, disruptoren. Den havde vi også i de gamle Batman-spil, havde vi ikke? Ellers er det bare en direkte til køretøj eller sådan noget. Det var vist det, der stod. I can disable enemy weapons using a disruptor sabotage ammo. Jo, den havde vi da haft før. Der var en disruptor. I've only got 3 shots. I should pick my targets wisely. Why so suspicious? Don't you like free guns? You look like the guy who killed my brother. And you... Now, this isn't good. That disabled the firearm. If I use the disruptor again, it will explode when fired, knocking out the user and flooring anyone nearby. Joker again! Oh my god, jeg elsker ham bare. Han er bare wild. The crate's electrified now. Anyone trying to resupply is in for a shock. Equipment sabotaged. Time to introduce myself. Nice guy. Really? I'm out of ammo. Maniac. Always ran about Wanda. Get what's his. Nå, hvem skal vi angribe? Vi tager bare dem her, tror jeg. What happened there? Jeg ser der. Bam! Bam! Slap bam! Slap bam! Skal der have nogle tæsk først, store fyr? Skal der have nogle store tæsk? Er det bare dig, jeg mangler nu? Prøv at se hans frisyre. Wow. Slap bam! Den kan mærkes i morgen, den der, tror jeg. Ja, hvad sker der så inde i... Let's see. A truck full of weapons and explosives. I can use the disruptor's tracker ammo to tag the vehicle and follow it across Gotham. Nice. Tror nok lige, jeg skal sætte den her på først, inden jeg banker på. Now I just need to give them a little motivation to lead me back to their hideout. banke på. Hallo, Jemba. What did you forget? No. If they use subtlety works. Every time. If I stick to the rooftops, I'll be able to follow them right back to Penguin's weapons cache. So that's goodbye, Yakta. The tracker will remain locked, even through buildings. As long as I keep the target in view and within range. Hey, what's up, Philippa? It's Batman! We need to get out of here! Where are we going? Back to the lockup! Hvor wow, skal jeg nu henne? Ja, lige der, okay så. Vi har styr på det. Ja,
Ja, det gjorde jeg, det gjorde jeg. Så vi har ret meget styr på dem lige nu. De kan ikke stikke af for os af. Dang, good donuts! Dang, good donuts, dang! Nej, jeg tror på det. Hvor er de naive? Det er dem, der undervurderer Batman. Jeg tror, det er så svært at se Batman, når han flyver her. Kingston. Sådan her. Det er da meget spændende, det her. Ah, de kommer vist herop lige om lidt. Sæt mig lige herop. Eller er det den her vej her, de kører? Okay, de tager den der vej der. Batman tried, but we scared him off. Yeah, right. Get your ass in there. The boss wants to talk. They led me straight to Penguin's weapons cache. Hmm. Nice. Det er ligesom GTA, det her. Med kortet og alt muligt. Prøv at se, hvor stort det er. Åh, det er faktisk kæmpestort. Wow. Er du så færdig, mand? Prøv at se alt det her. Hvor er det sindssygt. Nå, du har da vist det. Så skal vi vist bare der. The shutter door is locked. I should find another way inside. Åh. Selvfølgelig, der er en lukke. Hvad forventede du? The roof is heavily protected. That's the weak point. Hvordan kommer jeg lige? Derop. Prøv at gå herop. Så lige se. Det er vist bare, stealth, det her. Han står bare der, han der. Hvad nu er sigt efter den her? Det er ikke så godt. Så går jeg da bare herop. Vent der herop. Hvis bare bedre overvågning. Der er også de der sentry guns der. Som at det også skulle være, at jeg skulle slå fra eller sådan noget. Det er svært at vide, hvad man skal gøre først. Det er så svært at se, hvad der er op og dernede her. Han er vist ned under ham, der er vist over. Oh, hvad er det også? Så prøver jeg lige. Hvordan kan de ikke se mig på den der måde her? Det er da utroligt. Åh, gud. Enter! Den opdagede mig vist. Ikke? Nå. Okay, hvor er de andre så henne nu? Der er der. Der. Jeg tror, hvis lige jeg skal slå den fra, når der er den. Lad mig komme op. Nå, fordi jeg kan komme op herfra. Jeg skal helt herhen. Op i røv! Hvor er det så? Der er vist lukket her, nå.
Ah, pisser der også en anden der. Okay, hvis lige tager ham her, når der er, han kommer op igen. Hvis han kommer den her vej her. Kom her, kom her. De er lige der, de er sgu lidt lige. Hvordan kan de ikke se mig? Hold kæft, de dumme de er. Utroligt. De kan se mig. There's something under the floor. What? Okay, de så mig pis. Ja, det er bare dig, der ser ting. Det er dig, der er sindssyg. I think something's moving down there. Okay, de er helt... De er ikke helt dumme alligevel. Åh, gud. Han er lige der. Det var bare jeres hallucination. I så ingenting. Kom så. Silent take down, hvor den henne. Kan jeg ikke nå ham? Jo, jeg kan lige nå ham der. Sådan der. Så er det ikke lige helt så stealth mere. Ja, det er der er sindssygt, det er derfor. Kan jeg så tage ham her nu? Hvor er det gå? Hey, I saw something move down there. Whatever it was, it's gone now. Du var bare retter. Ja, bare lige så stille og roligt. Bare lige der så nu. Så er der vist kun to tilbage nu. De er lige deroppe. Nå, så kom jeg herop. Kan jeg så tage ham? Det er lige så stadig roligt der. Han er meget tæt på. Nej, der er det ikke. Det var lige hvad jeg kunne galt det der. Hold da helt op. Stille og roligt, stille og roligt. Åh gud, nu er den der. Den middelalder musik der dog. Ah, så har jeg ham. Mener han vender sig om. Nej, jeg har ham. Stille og roligt. Skal nok blive godt igen. The area is secured. Time to pay Cobblepot a visit. Cobblepot. The penguin.